Jeg tager lige nu 3. Og gutter, vi deler alt. Ja. Det er ikke en, der tager. Hvis vi finder en stærk En diamant. så laver vi armor, sådan lige så meget armor til hinanden, eller til os alle sammen. Fordi hvis en af dem... Hvad så, hvis man finder en enkelt en, at man kun finder 2? Jamen, så Så beholder putter man det i Hvis man finder 2, så kan man knap nok lave noget godt jo. Så kan man lave et sværd. Så putter man den i kisten. Ordentligt sulten. Ja, jeg har 10 bøffer. Ja, ingenting. Den kom. Ja, så skal vi ikke købe den. Jeg ved ikke, hvor mange Emil fik. Jeg fik 2. Nej, sådan. Daniel, fik du ikke 3? Jeg fik 3. Skal jeg give dem tilbage, eller hvad? Nej, jeg har også 3. Så har vi alle... Der kommer 100% til over, jeg kalder det. Så kan vi få sengen. Hvad? Nå, Der får. vi finder en masse andre former. Jeg skal lige hen til Village, fordi Village, de er fucking gode. Jeg elsker Village. Oh shit. Og Village. What the fuck? This is what I call a good old... Ja, er du med, Emil? Nej. Jamen, jeg kommer nu. I er væk. Jamen, jeg kan se jer. Bare kig bagud. Ja. Oh shit. Vi laver lige nogle tools, og så skal vi lige have en masse sten, gutter. Ja, så kan vi måske brænde noget mad, så vi kan få... Ja. Vi skal Nå, få et sygt ordentligt. episk hus. Vi skal Ja. ind på Birch. Det er så grimt. Hvem laver crafting table? Jeg kom til at smide. Hallo gutter, jeg har en idé. Hvis vi laver sådan en lille træhytte, ikke, med sådan en skorsten og sådan noget, og så er der sådan en kælder, hvor har alt, altså vores kister og alt sådan noget, og vi har vores netherportal og alt sådan noget, der har vi vores helt crazy noget, men så ovenpå, så der har vi bare vores lidt små værelser og en sofa og sådan noget. Se nok. Kasper, bare lave nok til, hvad hedder det, vi har nok sten, så vi kan lave noget. Hallo. Jeg har noget mere mad til os. Se hvad jeg har lavet. Nå, Nu er jeg ikke helt nøgen. godt. Ja, hvorfor får du Jeg ikke Jeg har en lavet øjne? boots. Jeg har lavet boots. Vi skal ikke begynde at lave armor endnu, gutter. Altså... Jeg har kun lavet, Daniel, lavet boots. har du 3 sten, Daniel? Jeg har 10, som godt for 3. Jeg har 1. For helvede. Må jeg få lidt? Jeg bruger det til tools. Jeg skal også lige hurtigt kræfte noget lort. Jeg har nok her. Skal vi splitte maden? Ja, Ja, det tænker jeg. vi lever under kommunisme, gutter. Så 2-2. Undskyld, Og det var 2-2. fejl, det var fejl. Hvem Er der nogen, der har 1 sten? Er der nogen, der har fået 4 steaks? Er der nogen, der har fået 4 steaks? Fået nu. Nu har jeg kun 1. Jeg har også... Så er det her. Hvor mange har I nu? Jeg har... Jeg har 2. Okay. Jeg har 8, 8 pork. Og så, altså, Jeg har raw 1. eller- okay. Vi venter lige her og lidt, gutter, fordi vi skal lige... Det er faktisk virkelig ikke et dårligt spor med fået så. Det er ved at blive nat. Vi må lige hurtigt Skal vi til... Så skal vi ned i her, så kan vi gemme os hernede for en nat. Vi behøver sikkert gemme os, vi skal bare følge med hinanden. Og der er ikke nogen, der stopper, fordi vi skal bare væk. Jeg har 2 stacks. 3. 2 stacks? Ja. Der er en, der hygger sig. Ja. Ej gutter, det giver mig fandme stress, at det er okay ude der selv. Der var lige en trap. Jo, det er... Nej, nej, det er en bas... Hvad hedder det nu? Vi kan lave en enderportal. Jeg skal nok dele roligt. Jamen, der er guld lige der. Ja, men... Der er en... Okay. Jeg kan se et Enderman. Jeg skal nok lade være med at tale der på. Men vi kan ikke mine det der, Kasper. Vi har ikke nogen iron tools. Nå. Fuck, hvor irriterende. Der var en 2 blocks. Fuck! Emil, hvor er det? Daniel.
Jamen, jeg er i gang med at slå monster imod ihjel lige nu. Jamen, ikke gå ind i noget unødvendigt PvP. Jamen, jeg er tæt på, bare ordentligt tæt på. Væk. Åh. Altså, du skal lige huske at kigge rundt. Fuck, det er tæt på. Ja, der kommer zombie. Ja. Der kommer både på helvede. Han gik min økse i stykker. Vi har ikke nogen ovn længere. Jeg har ikke noget sten på mig, desværre. Jeg graver lige ned. Skal vi lede efter en village nu? Skal vi ikke lige have en ovn, så vi kan lave noget mad? Jo. Har I sten? Nej. Er det ikke kun... Sten. Jeg har sten. Hvorfor ligger der så mange tusind under? Det er nogen, jeg har kommet til at samle op efter jer. Jeg har ovnen. Placer den. Der ligger kul her, Placer den her. Der er meget kul her. Flyt dig. Sådan. Ikke på træ, eller I kan bruge de trætulsene. Dem kan jeg godt lige bruge. Nej, lige meget. Jeg har nok 3. Jamen, jeg har 10 stykker kul. Glem kullet. Glem det. Jeg har lige noget mere. Sådan. Der er mere kul. Har du en til ovnen? Nej, jeg har kun den der. Hvad laver Emil? Kul. Vi skal have fundet en village. Jo, men jeg hugger bare lige masser af kul til os. Så hvis I nu skulle spille, så har jeg. Vi kan også lave vores eget kul. Men det er bare nemmere bare lige hugge det, når der ligger lige ved siden af en. Der er shipwreck. Ja, jeg bliver her ved maden. Jamen, jeg skal nok tage det bare ordentligt. Jeg har lidt respiration piss. Ja. Og du har den her kiste. Leder lige efter den anden. Jeg har mad til jer, når I kommer. Ej, der er kun én kiste. Tror Det er normalt. Er det ikke det normalt i shipwreck? Der er normalt 2. Nå. Yes, det skulle også en mærkelig shipwreck. Hvad var det i? Er det ikke? Der var letterpus, og så... Der var hvad hedder det? Der var letterpus med Unbreaking 2, så var der en masse papir, og så to bamboo, og så 2 suspicious stew. Men jeg ved ikke lige, hvad suspicious stew er lavet med, så det er ikke sikkert, at det er en god en. Så har jeg også lige til Emil. Men altså, suspicious stew er nok en af de bedste stykker mad, man kan få i spillet. Jeg er homo. Andet end guld carrots. Golden apples. Jeg tænker mere mad, sådan ikke. Jeg tænker ikke. Okay. Emil, der er noget mad der. Yay, et stykke. Yummy. Jeg har også et stykke. Skal vi have delt det sidste? Jeg behøver ikke mere. Emil, så har jeg lige. Er vi klar til at marchere, Gulm? Ja. Nej, maden skal lige være færdig. Ellers så er vi. Jeg har faktisk også noget mere mad. Men det kan jeg godt lige gemme. Vi skal videre. Tag alle de saplings, I har op, og så giv dem til mig. Ja. Jeg har ikke nogen saplings.
Fordi hvis I nogensinde ser nogle saplings, så giv dem til mig. Jeg samler dem til, at vi laver en kæmpe skov ude foran vores hus. Ja. Det er altså, jeg ved godt, at det ikke er en village eller noget, men det er faktisk ikke så fint nok at sidde og lave en... Prøv at se, der er sådan en ordentlig fladt område lige heroppe. Ja. Hvor er du? Lige bag jer næsten. Jeg kan ikke se dig. Det kan vi... nej. Der. Derovre. Jeg er på den forkerte vej. Nu kommer han. Jeg er klar til guldkugler. Jo. Hvad fuck? Det er jo. Jeg tror, det er en guldfisk, der sad oppe på jorden. Der er en cave måske. Jeg ved godt, vi skal marchere, men der er en cave, vi lige kan kigge i hurtigt. Ikke hvis den er stor, det overgår jeg fandme ikke. Og den er stor. Glem det. Nej, vent lige. Eller skal vi? Ja, lad os gøre det. Vi kan komme syne iron. Og vi deler ironet. No matter what. Jeg har nogle torches. Okay, den er ikke stor. Jeg har nogle torches. Jamen, det er lige meget, den er ikke stor. Den er ikke stor. Hvad med den? Den er overhovedet ikke stor på nogen måde. Nej, der er heller ikke. Nå, så skal jeg bare marchere videre. Hvis vi finder en stor cave, så lad os gå ned. Går vi den her vej? Husk, jeg har... Jeg mangler en seng. Er der nogen, der har en enkelt seng? Nej. Jeg har en. Nej. Kan du holde den? Men jeg har også et guldsværd. Tof. Hvad har der er en edderkop. Unbreaking 3. Let's go. Sygt. Men gutter, og jeg hader, når man hopper, så lander man lige foran en blok, så stopper ens speed sådan. Ja. Men hallo, vi går først ned i at klare spillet, når vi har fået fuld diamond gear. Ikke bare når vi har fået fuld iron, eller når vi har godt iron gear. Hvis vi skal ind i nether, så skal vi nok lige have nogle diamant tools. Ja, i hvert fald en diamantøkse eller en pickaxe. Ja. Og så nok også en chestplate, fordi ellers har vi cooked jo. Okay, ja, vi skal have en båd. Vi skal over på den anden side, vi er trapped her. På den her lille ø. Jeg laver lige en båd. Ja. Laver du 2? Ja. Har du 3 det? Ja, jeg har 2 sæks. Du har 2 sæks. Det har jeg også. Kom. Og der er en lang tunnel. Jeg mistede Jeg tror, vi skal sådan noget andet. Der er en lang tunnel. Jeg tog golden apples, what? Daniel. Nej, altså, vi venter på dig. Men jeg skal lige hurtigt smide nej, der. Open. Go to the open seas. Det er sygt peaceful. Det er sygt peaceful bare sådan at sejle. Han er ude i vandet. Ej. Kan du ikke se landet, Emil? Jo. Emil, kom. Har du stadigvæk mining fatigue, Emil? Ja. Okay. Daniel, vent. Mining fatigue 3. Der er en kæmpe cave her. Jeg skal lige ud. Hvad? Daniel, vent. Der er en kæmpe cave. Jeg synes, det er vi ikke. Creeper! Det er skydkæben, det er det, jeg sagde bagefter. Skal vi ikke lige placere sengen og sove, til det bliver dag? Det er overrated. Der er skelet.
Pas på. Så. Jeg kan mærke med mig ingen fatigue. Okay, så lad os lige basere sengene. Jeg har Jeg ikke. 3 senge. Jeg baserer på 3 senge. Kan se. Jeg vil... Nej! Okay, jeg tror lige, jeg sover i den sorte. Det er mig, der... Det er... Nå. Nej! For Og hvad lige? helvede. Jeg har 1 minut tilbage. Jeg har 19. Jeg kommer til at ødelægge hans progress. Jeg har 14. Drengen, vent. Du slår med fucking økse dør. Ja, så. Nu er vi good. For helvede, Daniel. Din idiot. Jo. Dreng. Nu skal vi op. Der var ikke noget den kæbe alligevel. Det er da godt, der var spawn point der. Ja. Ellers så var vi lidt kogt. Eller Emil var. Men jeg slår fandme tilbage. Det kunne jeg så godt se. Jeg er sgu ligeglad. Jeg er kommunist for helvede. Og jeg tror Emil godt kunne mærke det. Det tror jeg også gør det ondt. Virkelig? Nej. Du røg bare lige op i himlen, og så kommer du tilbage igen. Jeg kigger hele tiden bagfra, for jeg føler hele tiden, at jeg får Emils pølse i min mund. Og gutter, hvorfor har vi ikke fundet sådan village endnu, seriøst? Hvorfor har vi ikke fundet noget? Det ved jeg ikke. Præcis, altså Vi sagde ikke stop på stone tools. Jeg tror vitterligt, vi vil have noget længere, hvis vi Hvis vi ikke havde levet. Vi blev på en server, fordi sådan helt ærligt, så hvis vi havde det værste biome, det værste spawn, så tror jeg alligevel, vi Øj, kunne, shit. Ikke faldt det. Hvor? Emil, er du ud? Prøv at kigge. Nå. Vent, 2 sekunder. Jeg skal lige se, om jeg har sat structures på. Hvad mere? Om jeg har sat villages til. Nej, det er jo structures. Det er et skib herovre, så det er structures. Vi er bare uheldige. Hvordan kan man Fuck, sætte du det af? lækkede. Det er da mærkeligt, hvis du havde, hvad hedder det, Sæt det af. just af. Men der kunne spawn ocean monument og shipwrecks og sådan noget. og iron og emeralder. Det er fucking meget godt her. Sygt. Vi fandt Du tog bare det hele. Altså, skal vi jo, hvis vi grød i svin. Okay, jeg bruger det sgu da ikke. Nej. Jeg tror, jeg var for helvede. Der er noget her. Ikke noget. Der var ikke effekt noget, Kasper. Nej, der var ikke noget. Fuck, jeg lægger efter min far, der gør et eller andet, det her pisse seriøst. Er der nogen, der har noget mad? Jeg tror lige, vi skal slå lejr og lave noget mad. Emil er der. Skal vi lige få noget mad? B&B. Nej, jeg har nok. Jeg ved ikke mere. Jeg har 6-7 ting. 6-7 mad. Epic. Jeg forstår seriøst ikke, hvordan vi ikke har fundet en village, fordi at jeg har enabled structures, så den burde komme. Vi er bare, jeg gælder på, at vi er helt lost. Ja. Vi har ikke klart løbet rundt om et, uden vi har kunne se det. Ja. Fuck, der er mange dyr her, gutter. Papir.
Det er derude i min baghave. Jeg har ikke en baghave. Ved din far? Nej. Nej. Ved din mor har du da en. Ja. Men er Nu du er ved det structure. Igen? Og vi har ikke noget iron. Jeg har iron. Har du? Jeg har købt en iron pickaxe. Hvad er den lidt stone? Jeg crafter lige hurtigt. Ja. Min Minecraft crashet. Crashed i Minecraft. Ja. Au. Er det McDonald's? Jeg fjerner lige. Jeg fjerner Jamen, det er min far, der. Det er min far, der altså. Det er min far, der skulle gøre det der eller noget pis. Du kan næsten ikke spille. Hvad gjorde han? Altså, jeg lægger med sådan 100 penge hele tiden. Den vi putter ind, Men det er før jeg gjorde det der, så havde jeg max 20. Har vi brug for bones og pile? Ja, bones skal vi have. Vi kan få hende. Har vi brug for ground pepper eller power? Det er som creeper leverer. Ja. Du har ikke mine guldbloksene. Jeg har ikke crafting til det. Jeg har ikke noget træ. Jeg har 3. Inden. Og der er en. Nej, Emil har ikke crafting til det. Jeg har ikke et længere. Jo, du har lidt i hånden. Nej. Men mig holder du i hånden. Jo, du gør. Og så er der mig var den væk. Nå. Jeg crafter lige en pickaxe, tror jeg. Så hvis du kan se, så er der ikke noget lava under. Der er... Nå. Og så... Gå ned. Deroppe. Der er en deroppe. Okay. Har du blocks? Skal vi ikke bare efterlade... Hvad skal jeg bruge uld til? Episk. Når vi er inde i nether, så Nu kan har vi vi trade 18 med piglins. Nu har vi 18 gold ingots. vi kan Så lige crafting table nu. trade. Ja, men vi har ikke brug... Emil har allerede et. Jo, men altså... Så vi har... Så hvis Emil han bliver væk, så skal vi ikke vente på, at han kommer. Men jeg har mere 3. Så konklusionen er... Det er fordi, vi ikke overgår. Ja. Kom hvad? Kom nu, village. Hvis der ikke kommer en village inden for 6-7 minutter, ikke, så skider den selv. Jo! Høj! Jo! Og der er jern! Der er jern! Ja, Jørgen! Jeg har Jamen, blocks. vi har ikke noget... Jo. Ja, du har blocks. Hvordan vil du så komme derned? Jeg blokker bare dernede. Der er en, kan du lige holde besæret en 3 senge? Så hvis vi nu skulle dø, så har vi sengen heroppe. Senge. Jeg har ikke en seng mere. Der er senge her. Der er senge her. En og to mine ting, okay. Jeg har med, eller jeg havde med. Lad os bare lige sove hurtigt. I vildt står i foden. Så. Og ikke ødelægge den. Nej. Men hvordan fuck kommer Jamen, Jeg vi har ikke noget... Ja, du har blocks. jo. Hvordan vil du så komme derned? Man blokker bare dernede. Der er en, kan du lige holde besæret en 3 senge? Så hvis vi nu skulle dø, så har vi sengen heroppe. Senge. Ja, men jeg har ikke en seng mere. Der er senge her. Der er senge her. En og to mine ting, okay. Jeg har med, eller jeg havde med. Og lad os bare lige sove hurtigt. Emil står i Vi foden. ligger. Så. Ja. Og ikke ødelægge den. Nej. Der er en creeper dernede, bare lige når I kommer. Fuck. Og nu har vi ikke min seng. Og hvordan kommer vi... Anu, har du stadigvæk iron? Altså, hvad mener iron hvad? Jeg har 7 iron ingots. Du kan lave water bucket. Det er ikke det værd. Det er ikke det 7 iron ingots værd. Jo, der er sådan fucking meget jern hernede. Jeg kan se heroppefra. Okay, så... Der er mest dernede. Så... Ja, men hvor... Hvem har fuck har taget crafting til? Se, Kasper! Nu laver du fandme det crafting table.
Fordi så mister Emil lige sådan. Du kan også kan noget. Har Emil ikke fået... Har Emil ikke? Jo, men Kasper, så du ikke faldt ned? Jo. Men vi skal lige finde noget vand først, hvis det skal virke. Ikke bare lave lava. Ja. Hallo, kom nu vand. Det er crazy, hvor uheldige vi er, seriøst. Vi får ikke noget godt. Jeg har fundet vand, jeg har fundet vand. Fordi Daniel, så kan du putte vand heroppe, og så flyder det hele vejen ned. Jeg er lige forbi vand. Daniel, jeg tror, jeg har fundet en vej dernede. Au. Der er en lille åbning her. Er I klar til water gogget? Ja. Damn. Er det... Nu er jeg lavet til water Ja, gogget. ses. Jeg fandt Emils items. Jeg kommer til at sætte op. Jeg dør. Jeg har Emils ting. Må jeg... Ja, du må godt få det. Der. Hvor er du, Emil? Emil, kom. Som jeg. Emil, kom. Hvem går efter min iron? Og vores andre, vi andre, vi går efter... Det kan jeg godt. Der. Har du også tools? Ja, jeg har også tools. Yes. Der. Emil, du går efter min Tak, iron, Kasper. og så vi andre, vi går efter beskytte dig. Jeg skal bare have min torch, så er jeg glad også. Sådan. Tak. Ved du hvad? Det var faktisk også clear min inventory for mig. Tak, Kasper. Og der er en med pil. Jeg har godt min iron skærm, den lyser meget mere op, og jeg har nogle fysiske settings, så jeg behøver ikke engang bruge det. Du kunne også bare bruge Jeg har det, der hedder fundet full nogle mere bright. iron. Der er jern. Der er jern. Der er jern herovre. Jeg har også jern. Jeg redder din røv der, kammerat. Jeg har også iron herovre. Der er ikke mere. Der var jern der. Jamen, jeg har herovre. Jeg har iron her. Det er iron overalt, bare tage. Der er faktisk ikke så meget iron. Nej, men det er da bedre end intet. Jeg foretrækker nu intet. Har I gået herover? Der var mit. Nå. Kom herover. Vi er ikke engang udforsket den øverste lag. I kan ikke bare gå ned, ikke? Det er Emil, der er gået ned. Vil I komme herop? Jeg kommer nu. Der er du. Altså, vi skal lige holde os sammen. Jeg ved ikke... Der er en, hvad hedder nu? Skelet. Der er 2. Er der 2? Hvad den her? Sygt meget iron her. Sindssygt. Ja, I går bare her. Beskyt mig, så I to går i PvP. Jeg har iron pickaxe. Fuck ikke noget. Min økse er lige... Shit! Au! Der er en endermand, Det er lidt nok, han bliver ikke... Bare lad mig kigge om i øjnene, så går det hele. Jamen, det er mere, når man kæmper. Der er en til. Nej, det er mere, når du kæmper mod de andre mobs, så du ikke kommer til at ramme ham i øjnene. Der er en sektion herovre, der går ned til... Vi kan bare gå herned. Så står vi, der er en gang her. Har I tjekket den her gang? Nej. Der er masser. Kom herned. Der er masser af plads til at kigge. Lige hurtigt. Vi skal altså tage lag. Der er iron. Emil, hørte du overhovedet, hvad jeg sagde? Hvad sagde du? Oh my god. Du skal ikke bare smutte for os. Altså, vi tager lag efter lag. Jo, men altså, jeg har bare gået en lille... Jo, men altså, det er stadigvæk... Bare gå med os. Altså, du går langt væk fra os hele tiden, og så... Ja. Jeg kan kigge lige op, og så er jeg her.
Jo, men lige før der var vi stadigvæk et helt lag over dig. Og hvis du lige blev taget bagfra, så kunne vi gøre noget for det. Fuck! Skal lidt her. Nej, nedunder. Jeg er fucked. Jeg er ved at blive fucked. Har du det? Har du den? Nej. Hvad kan du? Fik dem. Jeg skal lige have et crafting til. Går vi videre hernede? Jeg har... Kan jeg... Nej, Kasper, jeg kan sætte til dig. Er der nogen, der har noget iron, så jeg kan få iron picks? Hvad der? Nej, jeg har iron pickaxe, så vi behøver ikke jeg har fundet en G-Ride. Jeg mener, så jeg kan få øks. Ja. Nej, jeg har sten. Ulla, kom. Min øks bliver på stykke. Jeg ved ikke, hvor der er. 2 sekunder. Hvor er I? Vi er gået op. Vi skal mine nogle lille blocks. Ja, de er sygt flot, faktisk. De er faktisk sygt flot. Vi kan bruge dem i vores hus, nemlig. De larmer også. Jeg ved ikke, hvor I når der. Ja, vi kan bruge dem ved siden af netherportet, så de matcher lidt mere. Og de hvide blokke, de kommer nok også til at være gode, faktisk. Skal vi bare have det hele, eller hvad? Ikke meget vi kan. Nej. Det meste af det. Så meget vi kan, uden at vores inventory bliver helt fuld. Jeg tænker bare sådan, tager 32. Eller nu har jeg nok, nu er jeg 43. Hvorfor kun 32? Hvorfor tager du max? Hvorfor tager det ikke bare 64? Ja, det er ikke det værd at ødelægge sin pickaxe mere. Altså, jeg tænker, jeg har masser af træ, og vi kan bare hugge. Vi kan bare... og alt muligt. Altså, det går nok. Nej, fuck nej, jeg skal fandme... Træ, det er ikke iron. Hvad? Træ, jeg gider ikke at ødelægge hele min egen pickaxe for noget, som vi har nok af. der er en Iron. Creeper! Fik den. Der er sygt meget iron her. Iron blocks. Fuck. Der er lapis. Først bruge senere hen. Jeg har fundet lidt iron her. Jeg tager det lige med. Skål op. Okay, det gør så ikke. Det vil Gud ikke have. Der skal du have blocks. Jeg har du har. Der er iron her. Jeg har 12 stykker iron. Hvor meget har I? 23. Nej, nice. Jeg har 11. Det burde det være mere. Altså nu når vi er hernede, og vi er på vej op, så kan vi da godt prøve at se, hvor meget vi kan få. Au. Jeg skal altså virkelig have noget mad. Au, jeg har et halvt liv. Den du gjorde, så jeg havde et halvt liv. Det er et skelet derovre. Først tror jeg ikke lige, jeg skal fight det. Det gør vi heller ikke. Vi skal bare væk herfra. Vi skal op. Skal vi ikke bare mine op? Jo. Jeg har ikke... Jo, jeg ved ikke, om jeg har nok blocks til... Jeg kan bare tage mine meget op. Jeg laver lige et par torches bare, så jeg kan se shit. Fuck, der er vand. Det kunne jeg godt mærke. Fuck, jeg drukner. Fuck, jeg drukner rent faktisk. Det er noget... Fuck, jeg er død. Jeg er død. Bare hugge et blok op. Det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke nå det, jeg prøvede. Jeg dør.
Fuck, vi har mistet alt. Jeg er død. Vi kan også se dit. Hej Emil. Hej. Ja. Hej. Jeg har alt gerne også. Lad os lige vente med at give alt lortet til det bliver i morgen. Baby zombie. Så vi skal ikke lige sove. Men vi kan ikke sove på kasser, vi er for tæt på monster. Og hej, dræb baby zombie. Nej. De dør snart af ild, så vi hører ikke at sove. Jeg dør også, det er baby zombie. Nej, bag dig Emil. Scheisse. Jeg har 2,5 liv. Jeg er også slået. Det er lige meget. Nej. Nej, jeg står noget langt væk. Ja, jeg har bare taget det. Del. Nu har jeg ikke mere. Jeg har fået det hele. Jeg kan ikke bære. Jeg har... Hvorfor fik jeg det ikke? Jeg kan ikke tage det op. Nu har du 13. Sådan der. Where's my tools? Og hvorfor har du mit armor på, Emilius? Jeg har bare brugt din... bare så jeg ikke mistede den. Emil der. Giv mig that boy. Altså, hjelmen, den er altså også min. Jamen. Og Jamen, der. letterbussen, den fandt jeg til. Emil. Sådan der. Nu er jeg glad. Ja, Her. og tak. Giv mig det her. Er der en, der har noget iron, så jeg kan lave en iron pickaxe? Iron... Nej. Okay. Så jeg bare skal ikke mine noget iron nede i, eller hvad? Emil, men du jeg- har det så. Nej. Nu sætter jeg fandme en respawn til det. Skal vi videre? Nej, vi er slet ikke klar, Kapper. Jeg har et sværd, jeg kan kæmpe med. I må helst ikke lige... golden apple, Camille. Ja, nej, desværre ikke. Det der var et... Vent lige. Jeg har lige dem her også. Jeg tror, det er Kaspers. Hvad? Altså, har du 5 golden nuggets, Nej. så er det mine. Nej, jeg havde 15 golden nuggets, da jeg døde. Jeg spurgte dig, og så sagde du nej. Nå, men jeg havde jo nogen. Jeg spurgte, er det dine golden nuggets, og så sagde du nej. Nå, nu har jeg dem. Nej. Vi har 3 crafting tables. Og hvad er det nu? Hvor er det iron, vi har? Vi skal jo have en normal ovn, så vi også skal smelte noget iron. Kig. Prøv at se, hvor Det hurtigt det ved jeg går. ikke, så jeg står en bil. Jeg troede, det var en smoke også. Hallo, kig hvor hurtigt det går. Midt. Bruger den mere kul? Nej, den bruger faktisk mindre. Jeg har 7 kul. Den bruger mindre i sådan... Hvad? Er det en af sticks? Jeg kan lave. nogle. Okay. Jeg Jeg må laver- nu samle det lort op. Nu kan jeg ikke samle lortet op. Sådan der. Ah! Og der er en enderman. Så, nu er jeg glad. Nu har jeg alt, hvad jeg skal bruge. Faktisk, der er en enderman med en græsblok. Vi nakker den. Ah, Ah! Skal vi ikke lige have noget vand? Hvor skal vi vand? Jeg er ikke tørstig. Nej, men så vi ikke dør. Jeg jokede, vi skal ikke drikke. gutter, jeg har noget til jer. Åh, Kylling. Nej! Ja! Okay, mere. nu skal vi sove. Snart. Når vi kan.
Kom nu. Jeg vil ikke sove i den sorte seng. Jeg sover fandme i den sorte seng. Jeg sover... Den her hvide. Jeg vil godt slikke jeres fødder. Du ligger lige til mig. Nej, det gider jeg ikke alligevel. Hvad skulle du kunne slikke Kaspers fødder? Kasper. Så nu... Oh shit, Au! En fejl. Emil, kig bag jer. Okay. Må jeg få kullet igen, Daniel? Please. Jeg laver fakler. Må jeg godt tage noget iron? Ja, du tager bare. Hallo? Jeg tager 5. Mig og Emil skulle lige kæmpe om dominans. Skulle det? Ja. Nej. Hvordan? Hvem vandt? Ikke nogen. Det blev uafgjort. Skal have. Village! Village! Kasper! Village! Jeg bad til village-guderne, og de svarede, jo! Jo! Ja! Det var fandme også på tide. Fuck, hvor sindssygt. Jo! Så der spawner Op ad faktisk bjerget. villages. Jeg tror virkelig ikke, der spawner villages. Jo! Det er absolut episk, det her. Vi kan også få iron golem. Vi skal bo her, seriøst. Ja. Ej, vi dræber den arme gummel. Nej, men lad os slutte episoden nu, og så... Ja. Det gør jeg også. Ja. Ja. Alle sammen, kom herover. Det bliver til en anden projekt. Ja. Tak fordi I så med. Ja, tak. Om 2 uger. Tak. Til næste episode. Ja. Hej. Ja. Au.